så sidder vi godt ned her. Nu skal vi se, om vi kan få det her til at fungere. Det er lidt spændende, om det fungerer her den 1. december med at livestreame de her events. Nu skal vi se, om vi lige kan få mikrofonen til og gå rigtig op mod munden på mig. Sådan der. Godt. Er vi live eller ej? Der er en her, flagermusen, det går, der skriver, hey, hey Molle, halløj Mark Hansen, kan I høre mig? Det er altid sådan en god lille starter, om folk de kan høre en, fordi hvis ikke de kan høre en, så er det sådan lidt rip og starte hele det her show. First like, hey! Jeg kunne for folk godt kan høre mig, ellers er det nok skrevet, vi kan ikke høre dig, Molle! Så det er super dejligt. Velkommen til den 1. december i Eventyr Jul, som jeg har valgt at kalde det, på grund af Eventyr Craft serveren. Og det, som vi skal i dag, det er, at vi starter ud her, og det skulle vi gerne gøre hver eneste dag. Det skulle gerne være tidligere i dag, men jeg har desværre lagt med migræne, og jeg har stadig en lille smule, så derfor så blev det altså lige en sen episode af julekalenderen. Det bliver det nok også i morgen, fordi der skal jeg formentlig ned og hente min far fra et hospital, imens han selve showet her burde køre. Så, men vi tager lidt sent, men jeg håber, det bliver skide hyggeligt alligevel. Godt, jeg skulle så kigge ind i det kamera der, for så bliver det mærkeligt. Jeg beklager lidt, kvaliteten ikke er så fantastisk, men det er lige sådan, det må være, fordi jeg gider ikke lige se, hvis det er den kamera. Sådan der. Molle, der er endnu nogen skrevet om, om man kan se mig. Kan jeg høre mig? Kan man høre mig? Det håber jeg skal mig. Nå, det vi skal sådan i dag her som i dag. For det første, så er det selvfølgelig muligt for at stille spørgsmål og andre ting. Men lige i dag bliver en lidt nedtonet version måske, fordi jeg har ikke noget forberedt mig så meget, på grund af, at det har været migræne crap her. Men det vi starter ud med at gøre, det er, at jeg har en lille sok herover. Og den prøver vi at stikke hånden ned i. Og så tager vi op. Og hvad får vi så op her? Der får vi en lille nisse. Skal vi prøve at se her, om vi kan se den? Ja, hun er ikke fin. Så vidt jeg husker, halløj, Saxo Gaming. Så vidt jeg husker, så fik jeg hende her gå ud fra der. af min søster. Jeg tror faktisk bare, at det var sådan en, hun har haft, og så fik jeg den en gang, fordi hun synes, den var blevet for grim. Nisse eller julemand, jeg tror, det er en nisse dame. Kan man ikke kalde det det? Jeg ved det ikke. Nå, hun får lige lov til at ligge her, fordi det er jo, som vi også skal se på skiltet her, det er jeg glemt at sige, så er det jo den 24 dage tilbage til jul. Og det er fantastisk, og det er dejligt, og vi glæder os til, at julen er her. Og det, som jeg altså sådan lige tænker tilbage på jul. Nu er jeg selv 27 år, bliver snart 28, og julen den har forandret så meget. I forhold til den gang, jeg var barn, jeg elsker de setup, mange tak. I forhold til den gang, jeg var barn, så kan jeg huske, at julen lever noget helt særligt. Julen, det her med, at hver eneste nat, så håber man, at julemanden kom med noget til en i sokken. Og det var jo heldigt, den også gjorde den her gang, at jeg fik en af mine gode barndomsminder her. Men jeg kan simpelthen huske, at julen var helt særligt, specielt dagene op til, hvor der var julekalender, og man glædte sig til jul. Og når så endelig den 24. december kom, så var det jo helt sindssygt. Jeg kan huske, at man vågnede op om morgenen alt for tidligt, og der var morgen-tv til at starte med, og man glædede sig bare til juleaften. Og det føles bare som om, at dagen den gik så langsomt. Der var simpelthen ikke nogen dage, der var mere langsomme end juleaften. Man sad her og ventede og ville så gerne have, kom nu! Kan vi ikke få lov til at danse rundt omkring det her skide juletræ og få nogle gaver. Når så endelig man kom til det her juletræ, så skulle man danse så mange sange, føles som. Jeg tror kun, det var en 4 stykker, men det føles som om, man dansede og dansede omkring juletræ. Og så endelig blev det tid til, at man kunne åbne julegaver. Og selvfølgelig, så vidste nu, at det var en selv, der skulle hente julegaver, så gælder om lige for nu, hvor ligger mine julegaver hen, så jeg kan få fat i dem hurtigst muligt. Jeg kan også huske som barn, at dagene op til december, eller op til juleaften, så var det altid sådan, at hvis der lige var et tidspunkt, hvor mine forældre, de var godt optaget, eller hvis de lige var væk en halv times tid, så skyndte jeg mig simpelthen til at kigge rundt i huset, om jeg kunne finde mine julegaver. Og så kan jeg huske, så hvis man fandt sin julegave, så stod man sådan og rystede lidt på dem. Så tænkte, hvad kan der være her egentlig? Kan der være noget spændende, eller hvad foregår der lige? Og så kan jeg faktisk huske flere gange, når jeg så sidder juleaften, så er jeg sådan, jeg tror det her, det er, og så gættede, hvad det var. Og på den måde, så synes jeg, det var vældig sjovt, men for ellers synes jeg ikke, det var så sjovt igen, at jeg havde gættet julegaverne, inden jeg fik dem. Derfor så valgte de efter et stykke tid at begynde at gemme dem hos familie og andre steder, så jeg simpelthen ikke kunne finde dem. Men det var nu en meget sjov ting. Skal vi se her,
står lidt her. Hey Molle, elsker dig op. Kan du lave DP for tabt? Ikke lige nu, nej. First disc like, tak for det. Halløj, Michelle. Skal du se Den Anden Verden eller Anders Juhl? Jeg har faktisk ikke set hvilken julekalender, der kommer endnu i år, så jeg ved ikke lige, om jeg kommer til at kigge på nogen af dem eller ej. Men jeg kan i hvert fald til at holde min egen julekalender, så... Min bedste ven har fødselsdag i dag, og hans storsøster havde i går. Nice nok, det er jo ikke tæt på hinanden. Men når begynder du livestreamen? Jeg er allerede i gang. Hallo? Vi sidder her og liver. Et eller andet, det er fedt, det er... Man skal huske at se dem for at starte med her på livestreamen, fordi det bliver sådan lidt... Hødlig hud. Så kan man altså huske at se lige efter man kan sige livestream er færdig, kan man se den fra starten, når vi vil gøre vel i gang i cirka 5 minutter nu. Og det er sådan lige det. Men altså, 24 dage igen. Den skal ændres til 23 i morgen. Og vi fik pyntet rigtig godt op til den, der var med til livestreamen i går. Det var rigtig hyggeligt. Folk de bare sad og hyggede med, og vi pyntede en masse op og så videre. Kommer stream i morgen? Meningen er, at der kommer stream hver evig eneste dag indtil den til og med den 24. december faktisk. Det er ikke alle dage, det er muligt at holde det, mens julekalenderen åbner på serveren, men jeg vil prøve at gøre det de dage, det er muligt for mig. Men der er ligesom også et liv, der skal leves, og ting, der kan komme i vejen. Så lærer du det her hver dag, det er meningen, yes. Godt. Lang tid kommer det til at stærne, det ved jeg ikke, hvad det betyder. Men nu er meningen så, at det nu er lidt færdigt lige her i dag, og det er nok streame ikke så voldsomt lang tid. Så nu går vi herover, og så gør vi det, at så spiller vi simpelthen dagens julekalender inde på Aventurecraft. Så jeg hopper ud af min stol her, rip, og så hopper vi over og gennemfører den første love i Aventurecrafts julekalender. Og så burde I kunne høre mig her. Jeg skal lige have nogle hørebøffer på. Bam, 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 bam. Og så skifter vi lige... Bamsa! Så er vi altså inde i Minecraft. Og vi fylder lidt op for Minecraft her. Pumse. Jeg skal lige have lidt musik på, kan jeg se. Sådan der. Og så er vi ved at være klar. Halløj, Mr. DG Frede. Så vi får lidt julemusik her. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Halløj, lad os 99 Minecraft. How did it go? Så det er simpelthen sådan, at vi kører mig til køret, vi kommer til at have lidt hygge derovre under julehygge, og så bagefter går vi over, der er Marke her, og gennemfører loven. Så lad os komme ind i vores kolog kompas her. 1. december åbner. Denne låge er åben. Bumsi, Aventurecraft juleklænder. Velkommen til Aventurecraft juleklænder. Så er det endelig blevet 1. december, og du sidder nok og glæder dig helt vildt til juleaften. Lige præcis, det er faktisk det, vi snakker om. For at du kan få en god december, har vi her på Aventurecraft valgt at lave en juleklænder med en masse sjove udfordringer. Og hvem ved, måske har vi en julegave til dig, hvis altså du klarer alle vores låger. Men nu vil jeg ikke holde dig længere. Lad os komme i gang. Se til højre for at se, hvad du skal hjælpe julemanden med i dag. Så vi kigger til højre, så ser der julemanden. Oh, oh, oh. Velkommen, min lille nisse. Som du nok har set, er der kommet sne. Hvis jeg skal ud med julegaverne den 24. december til alle søde unger på Aventurecraft, har jeg brug for hjælp til at få fjernet noget sne. Kan du hjælpe mig? Det kan vi nok, julemand. Så der er en gennemfører herovre, den kan jeg nok ikke trykke på endnu. Så vi løber her ned til Mr. Julemand, som har glemt at klæde sig ud i år. grip. Nå, vi skal have løgsager, han stikker. Nej, du har rigtig for juletrøje på. Nej, hvor er det hyggeligt. Hvor er du fin og julenisse have det på det hele. Flot. Se, vi går, skal se her, hvad skal vi starte med? Der er vist tre ting, vi skal have. Gå hen til min kone, gå hen til min kane. Og går hen til gavebåndet. Vi prøver at gå hen til gavebåndet. Det var pokkers gavebåndet er gået helt i stykker. Nå, det må vi kigge på senere. Du skal lige klare de to andre også. Så vi skal åbenbart starte herovre. Jeg går hen til min kone. 1. december. Julemanden her. Kan vi gøre noget med dig? Nej, det kan vi ikke nu. Godt. Vi skal finde julemandens kone, ser det ud til. Så jeg tænker, at hun nok er inde i huset et eller andet sted.
De er snedt inde. Prøv at ringe på. Ding dong. Øv, altså, hun er ikke hjemme. Men du må ud og lede efter hende. Nå, så hun er ikke indenfor, åbenbart. Så hun står og gemmer sig et eller andet sted. Med andre ord, skal vi se, om hun er herude et sted. Hvor er du, mor? Eller ikke mor. Det ved jeg ikke, hvad man ejer Molletov, så jeg er ikke... Rip. Jeg har faktisk set, jeg har glemt at lige få chatten op. Skal lige hurtigt prøve at se, om jeg kan få den op, så jeg kan følge lidt med, så sker et eller andet sjov. Hvis nu folk skriver nogle fantastiske kommentarer. Fordi jeg er jo verdens bedste freaks, så det vil ikke undre mig, hvis I gjorde det. Er det her under video, eller hvor fint fedt af mig selv? We wish you a Merry Christmas. Livestream er gang, ikke? Folk, de har det skrevet. Åh. Bum, bum, bum. Ej, det er selvfølgelig bare livestream, jeg går ind under. Ka-ching! Hvordan smadrer man sådan en lov 2? Prøv at gå over og grave i den. Godt, der ser skændet her. Hej Molletov, lige kommet. Jamen, velkommen til julekalenderen. Jeg ville gerne spille computer, men jeg har glemt min oplader på min skole. Rip. Skal se her. Bliver julekalenderen ikke videoer? Det kommer også med som en video efter, jeg har streamet, men vi gør det live. Du er mega nice, Molle. Mange tak. Og mig topskriver Molletov. Kan du ikke snart lave en stream, hvor du spiller CSGO? Det kommer jeg nok ikke lige til. CSGO, det er ikke lige helt mit game, er det ikke? Nå, hvor er vi henne? Bum, badum, badum. Hallo, julemor. Julemor. Har du det godt? Og firen har hun glemt sig henne. Eller ikke glemt sig. Hun har glemt sig et sted, hvor hun gemt sig henne. Der er ikke nogen, der kan vise mig det. Vis mig. Oj, julemandens kone, halløjsa. Tak for den. Her er det æble. Vil du give det til min mand? Det kan du godt gøre. Det er jo vigtigt, at julemanden han er sund og rask. Du ved godt, han har lidt en stor mave. Så vi skal sørge for, at han får nogle proteiner. Sådan han ikke får det så dårligt. Værsgo, julemand. Tak for det. Jeg var godt nok sulten. Super. Så går vi videre, og så tror jeg, vi skal i gang med udfordring nummer 2 her. Og det må være den her. Gå hen til min kane. Godt. Så nu skal du hjælpe en nisse et eller andet med at fjerne alt den sne, der er foran kagen. Fordi at kagen kan ikke komme frem, mindre du får alt sneen væk. Der er en masse gaver i. Hyggeligt. Jamen lad os da gå over og fjerne det sne der. Bumsi. Fantastisk. Skynd dig tilbage til julemanden. Super. Det gør vi så. Bum, bum, bum. Hallo julemand. Har vi det godt? Du har også fået tøj på. Det er da flot. Gå hen til gavebåndet. Haha, rip. Trykket på. Gå hen til. Det er ligesom det problemer med at lave, skal man sige, livestream, så kan der komme fejl. Hvad havde du mest ved julen? Der er ikke så meget hader ved den udenbart. Jeg har også mest Minecraft. Molle, er du i game mode? Det er faktisk muligt, at det. Det er sådan lidt ligegyldigt egentlig. Hej Molle. Ja, du er nice, hvis du læser dette. Det gjorde jeg så. Kan du huske mig? Jeg er med alle gange, du streamer, måske. I hvert fald nice nok, du er her. Har Lasse skrevet noget? Badum, badum, badum. Bare prøv at smadre. Ja, det er... med en gavebund. Jeg kan ikke klare til at gå ind, Lasse. Lasse, what are we doing? Måske Lasse, har du warp til mig, så jeg kan komme til. Har du warp til mig, så jeg kan komme til gavebånd? Come on,
morgen, hvad er nu lort, det hedder. Jeg kan da ikke huske, mand. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Det her er en fantastisk start, men alt andet burde virke la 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 la. And a Happy New Year. Jeg kan ikke trykke på den her. Jeg kan ikke trykke på den her. Det er lidt noget lort. La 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 la. Kan du... ryger du den? Nej, det gør jeg ikke. Det synes jeg er lidt, lidt klamt, hvis man gør. Så er du nice, Molto. Mange tak. Dude, ryger du? Nej. Har lavet to gaver. Nice, Johan, som glæder mig til at få. Jeg har en besked. Det har jeg sagt. Jeg gør FCB eller Real Madrid. Ikke nogen af dem. Så er det ikke et warp til det. Der sker ikke andet end... Jeg skriver den besked, og du får en coin. Nå, så er det derfor. Rip. Så vi skulle bare trykke på den, og så fik vi... Og det gjorde vi så. Den fik jeg ikke lige, det er fordi jeg ikke fik beskeden igen. Se, you have been given one token, så vi fik allerede en token nu her. Der er en, der har stiv skin på, det ser da godt mærkeligt ud. Så vi fik altså en ekstra token, så hvis nu du går ind i tokens... Balance, man skal også bare lære at læse ordentligt. Jeg havde 32 før, fordi vi havde testet noget, så nu har jeg 33 tokens, så jeg har allerede fået en ekstra. Se, skal se juleklæderne. Det er i orden, Johannes. Men min juleklæder er egentlig også ved at være over nu her. Det her, det var 1. december, og jeg tror, at det var det her. Vi kan lige slutte her med at se et originalt map af lavet af Forsfield 2 og Anders og et eller andet, og detaljer lavet af Molotov, Lasse, Nilsson, Morten og DG Fred. Og det er altså alt sådan noget som julepynten og girlander og gavepakker her og alle sådan nogle ting, vi har tilføjet til mappet. Ui! Au, det kunne jeg ikke. Men jeg tror egentlig, det var det. Og så vil jeg bare sige mange tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil følge med i juleklæden her og så næste episode i morgen. Og så håber jeg, at vi alle sammen får en fantastisk jul sammen, hvor vi kan hygge. Vi kan tænke på alle de gode ting, der er ved julen, og bare have det godt sammen. Så jeg håber, vi ses snart igen, alle mine dejlige freaks, i næste afsnit af juleklæderen. Der er en, der slukker for julemusikken. Ej, hvor er du bare kedelig. Du ødelægger hele julestemningen, mand. Hvad? Sus pizza. Var det dig? Men gør det godt. Alle mine dejlige freaks, indtil vi ses næste gang i endnu et afsnit af juleklæderen. Bye bye. Ej, du forkert knap. Rip. Det er masser af fejl, når man gør det live. Bye.